Leif Olsen, hvorfor stiller du op til kommunalvalget den 17. november? Jamen, det gør jeg primært, fordi jeg i hvert fald har indflydelse på, hvad der sker på Bornholm. Ja. Og fordi jeg selvfølgelig mener, at mit parti har noget byder på, som jeg godt vil være med til. Hvor kommer det der behov med at have indflydelse på politikken på Bornholm? Jeg ved ikke, om det er et behov, men det er en lyst i hvert fald. Ja. Og den har jeg altid haft. Jeg har altid været engageret i foreninger og lignende, helt før jeg var knægt. Og det bliver, som man nok ved, mere ender i ældre nu mobiliseringen til sidst. Det er jo tidskrævende erhverv, jo. Mm. Har du tid til det? Jamen, tid er et spørgsmål om at tage sig tid. Det er hårdt indimellem. Men jeg så sagde, at jeg har så gået ned i tid på mit civile arbejde for at få lidt tid til familien om. Så indimellem så bruger man meget tid på det. Altså, ja. Man bruger de der 20-25 timer om ugen. Det skal man så vide. Altså, i hvert fald, når man er udvalgsformand. Ja. Hvis du nu bliver valgt ind igen her den 17. november, hvilken sag bliver så den vigtigste for dig? Ja, det er jo svært at vælge, men når vi nu skal holde vores sådan i overskrifterne, så er noget af det, der bliver utrolig vigtigt. Jamen, det bliver folkeskolen, det bliver hvad der skal ske med den, og hvordan vi kan gøre den endnu bedre, give den en bedre mulighed næste 4 år. Ganske kort, hvordan vil du gøre den bedre? Jamen, det vil jeg gøre nu blandt andet faktisk ved at skaffe flere penge til den, men nu og ved at, skal vi sige, det er den model, vi har nu. Under en forandring, men et grundigt eftersyn. Der er en af ting, der skal justeres i den. Havne, er det også noget, der ligger dit hjerte nær? Det er et ufatteligt interessant område. Ja, ja. Det er det. Fordi havnene på Bornholm, vi har rigtig mange af dem. Og de har rigtig mange kvaliteter. Ja. Og vi udnytter dem godt nok. Vi har nogle af de store havne, hvor vi kan lave en decideret udvikling, byudvikling på Bornholm. Det er voldsomt interessant. Og så skal vi blive meget, meget bedre til at udnytte de små perler, vi har liggende rundt omkring. Kulturområdet, det er ikke noget, jeg forbinder med Leif Olsen. Vil jeg komme til det i fremtiden? Det kommer jo an på, hvad jeg kommer til at lave. Ja. Det er nok det område, jeg har beskæftiget mig mest med. Fordi der er grænser for, hvad du kan nå. Men kultur er ikke en integreret del af OSS nu er politik. Og man kan sige, at det vi som hovedregel går ud for der, det er simpelthen, at det vi vil støtte, det er aktivitet. Der, hvor folk vil lade, der, hvor folk vil lave noget, der mener vi, at kommunerne skal være med og hjælpe. Hjælpe, ikke at styre. Vi får se, hvordan det går. Her til sidst, Leif Olsen, et par om dig selv, udover at du kommer fra Tegn. Jamen, det gjorde jeg ikke. Jeg kommer fra Rø. Jeg er kun midlertidigt udstationeret i Tegn. Hvor langt væk hjemmefra. Ja, det er slemt. Det er slemt. Ja. Jamen, få uger om mig selv. Jeg er i 45, gift og vel. Så almindelig, som man nu ellers kan være. Det er sikkert, at jeg er enig i det, men jeg synes, jeg er meget normalt. Jeg ønsker dig i hvert fald en rigtig god valgkamp. Tak skal du have.